oplever af. Hvor er du? Åh, gud! Goddag, mine damer og herrer, og i dag skal vi prøve et spil, der hedder What Lives Below. Så rigtig mange mennesker, de spørger mig, hey Jens, hvad tager hvordan snakker man? Jeg ved det ikke. Så rigtig mange mennesker, de spørger mig, Jens, hvad kræver det for at blive en rigtig mand? Kræver det et fantastisk overskæg? Kræver det en mandig kæbe? Kræver det hår på brystet? Og jeg siger, jeg har ikke nogen f***ing anelse, jeg er ikke nogen rigtig mand, så jeg skal ikke kunne sige det. Jeg skar mig selv i fingeren, da der var skarp gulerød her tidligere i dag. Det gør nok mig til en rigtig mand. Rigtig mænd, de er bare spørg Harry Potter. Det her spil, det handler om, at du er en sømand, som åbenbart skal stå ansigt til ansigt med et sømonster. Og det er lige nu stadig en early development, eller hvad man siger. Der er originalt 4 bosser, men lige nu har vi kun muligheden for at gå imod den første. Og det så ret interessant ud, det er de der gratis 3D indie-spil, som I ved, jeg er rimelig stor fan af. Og ja, nu kræver ligesom testen for ligesom, om jeg har, hvad der skal til for at være en rigtig mand. For vi ved alle sammen, at de rigtige mænd, det er selvfølgelig sømænd. Energi, sådan der. Og vi starter ud på fucking vandet med det samme, godt lad. Eller vi skal lige ud på vandet, naturligvis, men vi starter på en bro i hvert fald. Men hvad sker der, når jeg holder den nu? Det er shift, jeg holder nede. Og det er sådan en fokusmeter eller sådan noget. Jeg troede sådan, jeg var ved at få et hjertestop eller sådan noget. Jeg er en gammel sømand. Det er ikke ligesom i de gamle dage. Nej! Press E to interact, står det i hvert fald dernede. Det fik jeg ikke meget af. Sådan der. Okay. Skal jeg så interact with radar to zoom radar out? Det er måske meget godt at vide, hvordan det er, ligesom jeg bevæbner mig selv, før jeg tager ud på vandet. Control the boat by interacting with the controls. Sådan her. Og så er vi i gang. Vi ses, landkrabber. Bye, Felicia. While enter acceleration, press E to exit and enable cruise control. Okay, vi er ikke... Fuck, jeg bliver søsyg, jeg kigger på det her. Jeg ved ikke, om jeg skal have en eller anden form for sådan søsyg advarsel eller sådan noget. Jeg er ikke så ofte ligesom ude på vandet. Og vi har ikke noget kørende på radaren, det er i hvert fald. Der er et eller andet, der nærmer sig. Jeg kan ikke se noget, men det er måske stenen eller sådan noget. Jeg er på vej mod en sten, så jeg kan ikke se det. Vi laver en good old Titanic. Ja, det skal jeg ikke joke med. Der var flere folk, der døde den dag. Og fisk! Okay, nu virker det åbenbart. Cruise control, fantastisk. Use mouse scroll to zoom in and out. Nice! Indbygget kikkert. Goddag, fisk. Så nu har jeg fået cruise control i gang. Hvordan gør jeg nu min harpun? Det er noget at læse, ligesom er åbenbart det eneste, du kan bevæge dig med, det er en harpun. Imod et sømonster. Jeg har ikke fundet sømonsteret endnu. Det er som om ligesom at ringene på radaren, de bliver større og større eller sådan noget, så jeg ved ikke, om jeg kommer tættere og tættere på. Se, nu er det endda også blevet mørkt. Det meste af min dag indtil videre bare gået med at finde ud af, hvor sømonsteret er. Bølgen ser ud til... Okay, press 2 to switch to harpun! Nej. Gud! Så jeg skal styre båden og min harpun sammen. Vent, hvor blev den af? Den er der. Okay. Kom her, dit bæst! Kristus, den er stor. Det ser hun også i går. Hvor er du? Gud! Hold shift to enter slow motion. Okay, det var det der hjertestop, vi fandt ud af, ja. Jeg får i hvert fald et hjertestop med den der store tingest der i nærheden. Der! Kæft, jeg er god til at ramme. Gør det noget ved dens liv overhovedet? Ikke rigtigt. Okay. Jo, det gjorde lidt. Godt. Fedt. Jeg skal gå efter. Gud. Nej. Jeg tror, den vil ramme båden. Jeg tror, jeg skal gå efter ligesom der, hvor den lyser. Det er der, sådan dens weak points er. Der går sådan lidt Shadow of the Colossus i den her. Har du flyttet dig? Nej. Gud, den fik mig der. Okay, nu er den ude efter mig. Den er ude efter mig nu. Ja! Nej! Gud! Shit! Han er virkelig fat i mig nu! Jeg ved ikke, hvor meget liv min båd som sådan har. Han var tættere på, end jeg lige havde regnet med. Okay. Bak! Bip, bip, bip! Det er skræmmende, når den er tæt på. Gud, min båd har det ikke særlig godt. Der kommer vand ind, eller også fordi det regner. Nej! Min båd! Gud! Gud, okay. Hit critical points with a fully charged shot for maximum damage. Jeg har gjort et forsøg i hvert fald. Og så er vi bare tilbage hertil igen.
Okay, nå, men nu ved jeg det mindste, hvordan jeg skal gøre tingene. Jeg føler mig mere som en mand nu, end jeg var før. Ikke rigtigt. Det er blevet mørkt. Lige pludselig så blev det mørkt. Jeg tror, det er et tegn. Hej fisk. Okay, bestie, hvor er du? Var jeg bare heldig før sådan at stå ind i den sådan pludseligt, eller? Er det fordi jeg skal gøre alle tingene åbenbart i tutorialen tingest eller sådan noget, tror. Nej, vent. Den er der. Jeg fandt dig, bestie. Måske skal jeg give den et navn eller sådan noget. Bestie? Ja, det er vel fint nok. Det er min eneste ven i den her verden her, så det er vel også min bedste ven, I guess. Bestie, jeg er kommet for at dræbe dig. Og han er tæt på nu. Han må være lige over bølgen. Jeg skulle lige sige lige rundt om hjørnet, men der er ikke nogen hjørne her omkring. Der er flere bølger, så... jeg tror, jeg så ham. Var han der? Ja, der er han sgu. Bestie. Okay, bestie. Nu ser vi, hvem der er den største mand på havets bund. Eller på havets... ja. På havet. Kom frem og slås som en mand. Får jeg ham overhovedet? Ja, jeg rammer lidt. Jeg gør noget. Nu har han dog fået øje efter mig, tror jeg. Han er lige over mig. Bestie! Så hvis jeg rammer lidt før, nemlig, så rammer jeg bedre hans hale. Fordi han selvfølgelig er længere væk. Jeg har sådan taktikken for hvert hop, så flytter jeg lige båden lidt, så han selvfølgelig ikke rammer ind i mig. Men mindre selvfølgelig, jeg flytter der, hvor... Nej, jeg missede! Dog. Jeg føler ligesom selv, at jeg rammer, men... Og så dog alligevel, så gør jeg ikke. Okay, hvor er han nu, han? Han er der! Bestie! Lige i ansigtet! Nej, åbenbart ikke. Jeg tror, fordi ligesom han er længere væk, end hvad jeg regner med. Måske. Så jeg skyder alt for tidligt, eller... Nej, alt for sent. Bette bestie, du er det, bette bestie. Kom her. Se, der ramte jeg rimelig godt. Der skød jeg tidligere, end hvad jeg ellers ville have gjort. Sådan der. Godt ramt, Jens. Mange tak. Jeg er en rigtig mand. Se mig. Bestie. Havet begynder at blive rødt nu. Hvor bliver han af? Bestie? Hvor er du? Du er der! Gud! Nej! Ikke min båd! Synker jeg nu? Nej, okay. Gud. Jeg er så tæt på. Bestie er så tæt på at have mødt sin skaber, eller... Der sker der et eller andet i hvert fald. Han er lige over mig. Hvor er du? Der er også lyn og torden. Nej! Kom, ret. Eller anker. Nej, hvad er det hedder? Jeg kan ikke bådsprog. Han begynder at... Han er helt... Cool. Gud! Nej. Han er gået super saiyajin. Kom nu, båd, for helvede. Fremad. Frem for helvede, båd. Min båd fungerer ikke. Repair tool. Okay. Repair. Jeg repair. Ikke ud. Kom nu, virk for helvede. Jeg ved ikke, om det gør noget. Nej! Jeg var så tæt på. Jeg var så tæt på. Og så lige pludselig, så skal jeg begynde at reparere min båd og alt sådan. I gud, mand. Folkens, hvis I gerne vil se mig spille det her spil en gang mere, hvor vi rent faktisk prøver at bedste bestie, så giv gerne en like eller skriv noget under, hvis det er, jeg skal prøve det her spil igen. Så må vi se, om jeg klarer det bedre næste gang. Nu har jeg fået lidt træning, nu ved jeg sådan, hvordan man gør tingene. Christus, det er... Ellers er det bare mig, der er dårlig. Jeg er ikke en rigtig mand. Gud!